Så. Sagde, at du må ikke holde døren åben, mens den lukker. Det kan få den til at gå i stå, nemlig. Ja, nå, no, okay. Den er nemlig gammel og... Ja, den er... Nu så jeg ikke, at det var 94 eller hvad. Så det er bare ligesom, du ikke lige blokerer af.